Hej alle sammen, velkommen til. Vi går lige ind i hulen her. I dag og de næste par videoer, det er simpelthen en tur, hvor jeg tager til Rømme med mine venner herhjemme fra Holsted af. Vi skal ud og have en masse fest, vi skal ud og drikke en masse bajer, vi skal bare hygge os. Skru lige den her bedre fast, 2 sekunder. Jeg skal ud på min lille scooter her, min Komet. Så jeg skal køre 68 km, jeg kan ikke huske hvor langt det er. Men den her, den er ved at være fucking gammel, og den er virkelig skød. Vi tager afsted i morgen nemlig, og jeg skal hjem til Alex nu her, fordi at jeg skal ud og gøre scooteren klar. Jeg skal ud og vaske den, og så skal jeg pakke i aften og sådan noget. Og så tager vi afsted, og så bliver jeg bare øl. Hvad laver du? En hvad? Til hvad? Til at rense det? Hvor er I? Hvorfor? Jeg gør det alligevel. Du koncentrerer dig virkelig meget, du gør. Er der nogen af jer, der har en presenning? Sådan rimelig stor. Lad nu være, Christian. Christian er værd. Kommer du snart hjem? Så det selv er sat jo et syg, ser ud. Det skal i hvert fald ikke med. Hvis de rammer den der. Jeg er fandme låter for. Bare en opfindelse af. Ja, nu er jeg. Vi er lige nu nede i brusen for at hente noget cola. Det vi er tørstige. Nej, Christian, lad være med at filme. Det gider ikke sikkert. Alex vil gerne. Hvad er der med? Du holder lige øje med ham. Han kommer om lidt. Ask Christian. Ask Christian. Ask Kenneth, hvis det er noget. Jeg har fået et spørgsmål fra Kenneth! Hvor sidder der, så du helt mange på lånet? Hvor lige sidder du og bleger? Lige nu, der er det normalt. Hvor sidder du skildøjet? Du ser ikke skildøjet ud. Ved du, kan finde hver fejl på et eller andet kamera, du kan? Du ser da ikke bleger ud. Jo, jeg gør sgu da. Jeg er bleger. Det er fordi, den har en anden vinkel. Prøv lige. Jeg kan ikke vide, at det pester. Jeg er kraftedt med så tid kraft. Prøv at se her, Christian. Prøv lige at komme og kigge. Det er jo fuld af pissepapir. Prøv at se her. Hvad er der nu? Nu er jeg bleg, ikke? Ja. Og så hvis jeg rykker helt herinde, så bliver det den mørker. Okay, kig lige her. Hvad er det, du lige så bleg? Du skal være lige så bleg. Ja, hvad er problemet? Ja, hvad f*** er problemet? Helt sygt, hvad? Har du ikke bajer med, Christian? Lige nu har vi sat ud igennem med Alex. Kasper er lige kommet ud. Kasper, I har nok set af min gamle video, ligesom Benjamin. Så Kasper, er du klar? Til morgen? Nej, jeg tror nok, ja. Skal du gå under? Så skal vi have den der kasse med, som kan spille noget musik. Og det er jo fint, ja. Jeg er meget kendt i hvert fald. Jamen, vi er så sgu da ikke noget andet. Det må I gerne. Ja, vi begynder lige på det nye vlogging her, jo. Kaspers Corner, som man jo kalder. Lidt så fint, hva'? Men det er godt nok, fordi at sådan noget YouTube, ikke? Sådan noget YouTube. Vi skal videre. Jeg er selv drukket. Du er lurt, som man ser det, mor. Vi smider den lige ud.
Du er mest lort, så håndterer det der med. Nej. Ej, du holder på din f***ing mave. Det er sådan din trøje. Du er bare stilt det der. Skal vi regne med kappe, eller hvad? Okay. Hej. Åh, det var lige... Det var forbremse. Det var forbremse, jeg lige... Du kan lige så gerne bare smadre på over det. Fuck, det var dumt, man. Skål, man.